Skal man lave Lemelu Play of the Month SBC FC 24? Det lynhurtige og korte svar, det er nej. Den eneste grund til, at man skulle lave ham, det var, hvis han var billigere end de andre 88 rated på markedet. Men lige nu, der koster de 88 rated på markedet, koster ca. 14.000, og ham her, han koster altså 16.000. Og ikke nok med det. Du kan ikke rigtig bruge ham, fordi at han har et kort på markedet, der er bedre. Så derfor er der altså absolut ingen grund til at lave ham her, synes jeg. Han har 4-stjerne skills, 4-stjerne weak foot, over 80 i alle stats med 2 playstyle plus. Men det gør altså ikke op for, at han er fuldstændig ubrugelig in-game, kunne jeg forestille mig. Og du kan altså heller ikke lave ham som foder, det er der ingen pointe i. Men hvis du nu får noget duplicate foder, så kan det selvfølgelig være, at det er en lille mulighed alligevel. Men det bliver altså et no-go herfra. Skriv det ud, om du har lavet ham.